opgave 1 omkring Euler-linjen. Jeg har her konstrueret en vilkårlig trekant, som er åben for manipulation. Jeg har her i trekanten indtegnet højderne, hvilket er de blå. Og så har jeg indtegnet medianerne, som er de grønne her. Og så har jeg indtegnet midtnormalerne, som er de røde linjer. Og de her, hver af dem har jeg altså givet markeret skæringspunkterne på. Og de her 3 skæringspunkter, der kan man rent faktisk tegne en linje igennem, og det er den her linje, der hedder Euler-linjen. Det man lægger mærke til, hvis man ændrer på den her trekant, det er, at de her 3 skæringspunkter, de følger altså den samme linje, de ligger altid på linje. Det gælder altså for en vilkårlig trekant, så længe den er spidsvinklet. Og det er, hvis jeg tager den op på ca. 90 grader, så når højden selvfølgelig kun, fordi det så er en ret vinklet, så kommer den herop, så når den ud til punktet. Men hvis man overskrider den her 90 grader, så hopper højden punkt altså uden for skæringspunktet, og det gør midtnormalen også. Så det gælder altså ikke, den kan altså ikke virke for en stumpvinklet trekant. Den skal altså være spidsvinklet. Der er en særlig ting med den her Euler-linje, det er, at den kan gå hen og blive til et punkt. Og det gør den i det, at det er selvfølgelig lidt svært at ramme her i, men det gør den i det, at det bliver en ligesidet trekant. Ja, det er vist så godt, som jeg kan ramme det her. Hvor alle vinklerne er altså 60, og siderne er lige lange eller sammen. Når det her det så er alle de her skæringspunkter et sted, og derfor vil Euler-linjen kun være et punkt i stedet for en linje. Og det sker altså kun ved en ligesidet trekant. Derudover så skulle jeg vise vinkelhalveringens skæringspunkt. Der har jeg indtegnet dem på forhånd, de er gule. Og deres skæringspunkt har jeg også her skjult, som jeg så lige tænder for. Det ligger der. Det er sådan, det ligger faktisk på, ligger ikke altid på Euler-linjen. Som man kan se, den er ikke på linjen, men den kan godt komme det. Og det kan den blandt andet her, hvor Euler-linjen kun er et punkt. Fordi der er alle vinklerne 60 grader, det vil sige at halvdelen af dem, det er halveringen, er jo så 30, så får også de samme, og så ramme samme punkt. Og derudover, hvis det er en ligebenet trekant, vil det her skæringspunkt altså også ligge på Euler-linjen, som I kan se her. Så det kan ligge på skæringspunktet for vinkelhalveringslinjen, den kan også ligge på. Men det er altså kun, hvis det er en ligebenet eller en ligesidet trekant.